Vi har brusgrenene lige under et ydre hud her. Jeg kan lige skære huden, så kan I se det. Brusgrenene bliver mindre, jo længere ned man går. Hjertet er lige på den anden side der, ikke? Okay. Og så er det, så I skal prøve at putte sugerør ned i den her. Og så puste lungerne op. Okay, der ser sugerør, ellers puster du luft. Hjertehalvdelen, der pumper blod. Okay, her holder det. Jeg tror, jeg lige gør sådan her. Lige lukker omkring her. Sådan. Skub, græs. Prøv at skubbe nu. På et virke. Ja! Jeg skal nok trykke lidt hårdere her, så det kan komme lidt højere op. Er det så her, hvor vi sidder sådan her. I midten. Prøv at vente den om. Halvdelen af den øvre ben har vi, den anden halvdelen er væk. Og så skærer vi hjertet i halv. Ja, bare lige skære den sådan åben først, så kan vi skære den i halv efter. Skal lige den her op fra os. Højre forkammer er sådan her. Vi nok ligge omkring her i hvert fald. Ja, og så højre hjertekammer er sådan her. Og så åbner vi den venstre del her. Men hvad er det her egentlig at røre ved? Lungehænderne. Ja, okay, så aortaen må være det her. Den er bare skåret af. Jo. Og så Skal I kunne finde... er det her også en del af aortaen? Ja, det er rundt. Ja, det sådan går rundt. Det er rigtigt. Og vi har kammerne herinde. Herinde, her, og så også her på den anden side. Den åbner. What? Og så den her, den leder ned igennem her. Der burde være en til. Ja. Der er den, og så den lille en her. Vi har bare vi har højre forkammer, og så højre hjertekammer, sådan længere ned her. Og så har vi også på den anden side, man kan også se det igennem her. Vi har bare ikke skåret af endnu. Er det ikke forkammer der? Jo. Og så med det her hjertekammer her. Og så har vi A heroppe. Som fører ned til nedrevenerne. Ja. De følger tråden, så går den herop. Der er 22 ting, vi skal finde. Der er grænspulsårene. Det er meget spændende. For her kan du se hjerteklappen. Hjertet skal sige det, ikke? Så vi peger på hjerteklappen her, og her har du forkammeret, her har du hjerteklappen på den ene side. Hvad er hjertekammer så? Hjerteklappen er den der. Og forkammer her? Forkammer deroppe. Okay. Og der har vi hjerteklappen. Det er meget godt gået, det der. Perfekt. Det samme på den anden side. Nå, det er forkammeret igen. Jeg mener, vi skal skære den her igennem. Jeg prøver at skære igennem, så kan du se hjertekammeret der. Den ene her er cirka 3,5 cm. Sådan cirka 3 cm. Det her det er venstre, og det her det er højre. Det var 3,5 cm. Og det her det var 3 cm. Nej, Så det er 3,53. venstre den er større end højre. Her. Så kan vi se det. Stefan. Hvad hedder det? Der har vi tændtrådene der, og så har vi så hjerteklappen der og forkammeret. Du kan se, her har vi forkammeret, der har vi så... Og det er venstre side, det her. Ja. Her hjerteklapper. Og hjerteklapperen her den anden side. Vi går Men jeg igen. tror, Lukke vi måske lige kan klippe noget af det. Jeg har klippet den. Ja, præcis. Okay, folkens. Vores venneklapper er blevet klippet af mig, sorry. Men den er her. De vil være der. Sådan det er cirka her. Beneklapperne er blevet klippet af, men de skulle være derovre. Og så den overfladen er den også lidt anderledes. Ved forkammeren er den meget mere blød. Mens der er flere Den, der siger det. vener og over i hjertekammerne. Det er tættest på hvad? Arterierne, det er hjerteklapperne. Det er tættest på arterien, det er hjerteklapperne.